folk skal gå ind og se Kollisionen, fordi det er en smuk og vedkommende historie, og et af de bedste manuskripter, jeg har læst længe. Det er en film, som får dig til at ringe hjem til din familie og sige, at du savner dem og gerne vil se noget mere. Om jeg har et hemmeligt talent? Altså, det er jo hemmeligt. Okay, jeg har et hemmeligt trick til at lave hjemmelavet vaniljeis. Så er det altså godt at komme en lille smule balsamicolie i, og en lille smule salt. Det fremtræder vaniljesmagen i isen.